Forårssæsonen venter lige for døren. Hvilke forventninger har du gjort dig? Jeg glæder mig. Vi har noget at jage, og det er ikke hver dag, vi prøver at ligge i den position, hvor vi skal fange nogle point. Så det er en ny tilgang, og det bliver spændende at se, hvor langt vi kan tage. Hvad gør det for jeres tilgang, at den er lidt anderledes, end det I plejer? Ja, men det er jo ikke, fordi vi har forberedt os anderledes, men udgangspunktet er jo anderledes, i og med, at vi ligger nummer 3, og vi skal vinde nogle flere kampe end de andre. Så vi er jo ikke favoritter mere, men det er jo stadig vores mål at vinde, så vi lægger os ikke ned og smider og taber på det. Vi kommer til at jage. Hvis du tager et kig på stillingen her, hvordan ser den så ud, synes du? Er utilfredsstillende. Det er vel det eneste rigtige ord for det. Ingen af os bryder om at ligge nummer 3, så nej, vi skal lige have gjort sådan her. Lige for den her, så ligger vi nummer 1. Og lige holde det her, sådan. Det er vist det eneste, det handler om. Hvad er det for en opgave, der venter her i foråret for jer? Det er jo en jagt. Altså, vi skal bide nogen i haserne, og det skal vi starte med at gøre lige fra start af. Jeg tror, det bliver vigtigt, at selvfølgelig vi får en god start, og så handler det om at holde momentum, altså at kunne lægge pres på dem over os. Vi ved, hvordan det er at ligge etter, og vi ved også, hvad der kan irritere, og det er sådan noget med at man ser, at der bliver ved med at blive vundet kampe lige bag en. Så det tror jeg måske kan spille til vores fordel. Hvad bliver afgørende, tror du? Jeg tror, en god start bliver afgørende. Jo længere hen vi kommer, jo større en realitet bliver det for klubberne over os, at de er med i topstriden, og det er de måske ikke vant til, som forhåbentlig, uden jeg ved noget om det, så kan det måske stresse mig lidt. Og generelt, hvad bliver det for et kapløb det her foråret igennem? Det bliver med håndbremsen sluppet og ud over stepperne. Så det er vi også over for os selv, når vi sætter os et mål, og det var at blive danske mestre, og det vil det være indtil sidste mulighed, så vi er stadig et stort pres på os. Og så er Jørgen Cornelius i gang med at score hattrick. Og det gør han lige præcis. Han er tilbage i FC København med manier. Hvem bliver FC Københavns profil i foråret? Andreas har set varm ud. Det er godt at have ham tilbage, og vi har set i en træningskamp, at han kan huske, hvor målet står. Så de fleste klubber, tror jeg, frygter ham, når de lige tænker tilbage på seneste sæson, så jeg håber, han kan give os en ekstra dimension. Fordi at, ja, igen, vi skal jage noget, og der kan måske skabe et revanche. Hvordan bliver det at komme i gang igen på søndag? Dejligt. Det har været en lang opstart med koldt vejr i Danmark, så vi glæder os alle sammen, og det bliver godt at komme ind i flowet igen. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.